Hey TikTok! I dag, min kæreste og jeg skal kigge på forskellige genbrugsbutikker. Vi er på vej til Svendborg, og så besøger vi de butikker, vi kan komme til og rater dem. Vores tur starter ved en af mine yndlingsbutikker, som ligger i Aarhus. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt, men I må lige bære over med mig, venner. Det er masser af forskellige tøj at vælge imellem. Det er en virkelig stor genbrug. Det ligner ikke Armada, man står udenfor og kigger ind, men der er virkelig stort indenfor. Som I kan se, kæresten har allerede fundet tøj og sko, og jeg fandt kun et par bukser, men man kan ikke altid være heldig at finde det hele. Hvor er det, vi lige har været? Vi har lige været i Aarhus, eller hvad er det der? I uger? Vi vil ikke være enige, at det var en rigtig god butik, så jeg tror, vi giver den 11 out of 10. Den næste butik, vi besøger, ligger i udkanten af Svendborg. Det er lidt mere blandet her. Det er også møbler og elektronik og ting til hjemmet. Så hvis man vil kigge på lidt forskelligt, er det også en fin butik. Jeg vil bare primært hype på at finde noget tøj, så det første butik var det bedste indtil videre. Hej bloggen. Hej bloggen. 3 måske. 3 måske. Som I hører her, blev det rated 3 ud af 10. Næste genbrug, venner. Let's go. Den sidste genbrug, vi besøgte den dag, ligger i Svendborg centrum. Genbrugen ligger meget tæt på togstationen. Man kan gå derfra. Denne genbrug snyder også udefra, da det ligner, at det er småt, men det er virkelig stort indenfor. Lad mig lige holde den op foran dig. Det siger TikTok. Denne genbrug har meget at byde på. Der er meget tøj, der er meget legetøj og forskellig elektronik og ting til hjemmet. Jeg fandt denne kæmpe krassetræ til min kat. Og kæresten fik nogle forskellige ting, som I kan se her. Noget cykelhjelm, noget tøj. Og også noget, når vi skal på tur, tage her isterninger i. Vi giver den her butik 10 ud af 10. Den var virkelig god. Det er meget forskelligt. Og så vi havde bare desværre ikke mere tid at løbe på. Vi er nødt til at skynde os, så. Fjern lige den edderkop der. Hvad fanden er det? Snakker du? Vi ses.